I de senere år er erindringskultur kommet på dagsordenen hen over kulturvidenskaberne. Det gælder inden for historiefaget, hvor man taler om historiebrug. Antropologer ser på, hvordan vi bruger erindringer i vores praksis, f.eks. på kirkegårde. Og i æstetiske fag ser man på, hvordan man udformer eksempelvis monumenter. Så det er på tværs af flere fag, at man studerer, måske overraskende stort omfang, hvordan erindringer bliver benyttet i samfundet. Og grundlæggende handler erindringskultur om, hvordan samfundet vedligeholder erindringer, og også hvordan vi producerer glemsel. Det er også noget, som psykologien har begyndt at interessere sig mere for. På Aarhus Universitet har man et center for autobiografisk erindring, hvor man blandt andet studerer, hvordan folk husker ting, og hvordan de også glemmer ting. Og det, de blandt andet har fundet ud af, det er, at brugen af kollektive erindringer og af personlige erindringer har stor betydning for, hvordan vi husker. Det er sådan, at ting, vi taler mere om, dem husker vi også bedre. Det gør sig fx gældende, at de fleste folk fra en tidligere generation, en lidt ældre generation, siger stort set alle sammen, at de kan huske, hvornår, hvor de var, dengang Kennedy blev myrdet. Senere hen taler man om, at månelandingen var en begivenhed, som næsten alle kan forholde sig til og har en idé om, hvor de var henne. Og på den måde blev der produceret et fælles fikspunkt i ens personlige erindring, som korresponderede med den kollektive erindring. For en nyere generation kan man sige, at 9/11, angrebet på World Trade Center i 2001, er et sådan fikspunkt. Sådan en måde at kommunikere erindring på er selvfølgelig også noget, man kan bruge i undervisningssystemet. Der var engang, at alle skulle lære om kongerækken. Det gør man ikke så meget mere. Man lærer den ikke udenad, man lærer den måske knap nok. Og måske fordi samfundet har fundet ud af, at der er nogle behov, som ikke er så vigtige i forhold til at vedligeholde denne form for erindring. Til gengæld er der et marked, som efterspørger ting. Eksempelvis så er bøger, tv og film stadigvæk fulde af erindringer omkring 2. verdenskrig, og der bliver produceret nye bøger og nye film omkring dette fænomen. Erindringer behøver ikke altid at have noget at gøre med traumatiske begivenheder. Eksempelvis så er der mange folk, der synes, at et gammelt tog er et rigtig flot ting. Det er forbundet med en vis nostalgi. Og selvom man kan sige, at det bliver lagt mange ressourcer i noget, som ikke har nogen umiddelbart nytte, så må det jo så have en eller anden form for værdi. Den værdi, som nostalgien har for folk, er i sig selv noget, der betyder noget. Og nostalgien den kan komme over en hurtigere, end man måske regner med nogle gange. Her har vi et billede af nogle fodboldspillere fra 1992, som for nogen synes, at det er, som om, at det var i går, men for andre altså er noget, som de kun har hørt om fra far og mor. Erindring er også noget, vi finder i dagligdagen på andre måder. Her er en motorcykel, eller en scooter, men det er ikke bare en almindelig scooter, det er en Vespa, som er designet i slutningen af 40'erne, som Audrey Hepburn og Gregory Peck kørte rundt på, i Prinsessen holder fridag, og som er interessant ved, at den jo stadig bliver produceret i det samme design, som hermed får en retro-karakter over sig, at vi er interesseret i den her scooter, fordi den signalerer noget. Den signalerer et nostalgi, som altså også er med til at give den her scooter ekstra værdi. Og det ser vi også rundt omkring i bybilledet, når vi kigger på forskellige biler, der bevidst er designet således, at de både er moderne tekniske, men de samtidig altså udstråler en retro-effekt ud af sig. Så erindringer, som vi er selvfølgelig klar over, vi alle sammen har og vi bruger osv., bliver altså brugt på mange forskellige måder i vores samfund, og det har det gjort længe. Så spørgsmålet er derfor, hvorfor er en erindringskultur blomstret op som et forskningsfelt netop nu? Det har jeg fire bud på. Det første har at gøre med globaliseringen, der satte nye rammer for, hvad det er for en selvfølgelig erindring, vi sætter vores erindringer ind i forhold til. Det andet handler om, at vi har fået nogle nye medier, som hjælper os med at erindre, at søge ting i fortiden på en anden måde, at gøre nogle ting tilgængelige, som ikke havde været tilgængelige før. Så er der samtidig også kommet en forståelse af, at historie og erindring ikke er det samme, og at erindring, som måske på nogle måder af historiefaget har været lidt illeset, har fået en revaluering og som noget, man er nødt til at tage seriøst, fordi erindringer er den måde, hvorpå folk de har fortiden på. Vi er ikke historikere alle sammen. Rigtig mange folk, som de fleste, de har erindringen som noget, de lever med, men de gør det ikke ud fra en historisk, videnskabelig tilgang. Og endelig så er der en forståelse af, at erindring og oplevelse er forbundet på flere måder. Det gælder inden for psykologien, men det gælder også inden for kulturvidenskaberne, at man har fundet nye måder at tematisere på, hvordan at erindringer og nærmest en kropslig erfaring af erindringen har noget med hinanden at gøre. Det vil jeg selvfølgelig komme tilbage til. Men først globalisering, som jo er fantastisk svært at illustrere. Her er et billede af jordkloden. Man kunne også have haft en shawarma-bar i Oslo, og så har man globaliseringen. Den kommer til udtryk på mange måder, og globalisering er efterhånden ikke længere noget nyt. Det er noget, vi ligesom ved. Vi er næsten allerede blevet trætte af at høre om, at vi er ved at blive globaliseret.
Det, jeg tror, der er væsentligt at holde fast i, det er, at nogle af de konsekvenser, globaliseringen har i vores kulturelle opfattelse, at de kommer med lidt langsommere varighed, og de præger den måde, hvorpå at nogle ting, som førhen var selvfølgelige, er blevet mindre selvfølgelige. Det betyder ikke, at vi er blevet globaliseret oven i hovederne, og vi ikke hører til nogen steder længere. Men det betyder, at der kommer nogle nye brudflader og nogle nye måder, hvorpå at man er i stand til at tematisere ting, også inden for erindringer. Så lad os tage et arketypisk dansk erindringssted, nemlig Dybbøl Banke og Dybbøl Mølle. Det er stadigvæk et meget dansk sted. Et sted, hvor at man rejser danske flag, og hvor man mindes, at der var et slag i 1864, som havde stor betydning for, hvordan Danmark ser ud i dag. Og det er stadigvæk noget, man kan mindes, og det er stadigvæk noget, der giver anledning til, at man har mærkedage, og at der er et center, der er med til at skabe oplevelser omkring Dybbøl Banke. Det, der har ændret sig i løbet af de sidste par år, noget som antropologen Mads Daugbjerg og historikeren Inger Adriansen har beskrevet, er, at den selvfølgelighed, hvormed at den danske fejring af, så at sige, nederlaget som en fødsel af den danske nation, og den nation, som vi kender i dag, at den har forandret sig. At der er kommet en mere kosmopolitisk ånd hen over den måde, hvorpå man ser på det her sted. At spørgsmålet omkring, hvorfor var der krig, og hvordan er krigen blevet oplevet af folk på begge sider af frontlinjen, hvordan har den været? En tematisering af, at krig er et forfærdeligt fænomen, som har store omkostninger, har lagt sig som en diskurs, som et tema hen over den måde, hvorpå at vi oplever det her sted i dag. Og det synes jeg, der er en væsentlig ting, altså at den kosmopolitiske diskurs, den kosmopolitiske tilgang til at kunne mindes ting, at den præger den måde, hvorpå at vi tænker verden i dag. Og det ser jeg som en effekt af globaliseringen. Lidt senere vil jeg komme ind på, hvordan et andet kosmopolitisk erindringsfænomen, nemlig Holocaust, har fået stor betydning. Også på en måde, som man kan se i den måde, hvorpå at man laver monumenter for Holocaust i dag, på en helt anden måde, end man gjorde for 20-30 år siden. Nye medier, ikke mindst internettet, har også haft stor betydning for, hvordan vi kan tilgå fortiden på nye måder og finde andre ting, som vi ikke før havde adgang til. Tag et gammeldags arkiv, for nu bare at trække den langt ud, støvet, pakket ind, således at man ikke kunne finde tingene igen. Mange af de ting har ændret sig. Der bliver i øjeblikket digitaliseret utrolig mange forskellige arkiver rundt omkring i verden. Radioarkiver, tv-arkiver, kunstmuseer bliver lagt ud. Google laver online kunstmuseer, virtuelle kunstmuseer. Så ved hjælp altså af en computer til et par tusind kroner og en internetforbindelse, så har alle folk i dag altså mulighed for at gå til fortiden på nye måder og finde materiale, som ellers ville have været uskængeligt for dem. Det kan også betyde en flere måde, hvorpå vi kan gå til den virkelige verden. For eksempel så har Kulturarvsstyrelsen kortlagt alle mindesmærker i Danmark, således at man kan finde glemte, oversete mindesmærker, man kan sortere dem, man kan finde dem på nye måder, der kan fortælles nye historier omkring de her ting. Eller tag et eksempel som et fænomen som YouTube, som kun er 6 år gammelt, set i forhold til, at vi i dag nærmest betragter streamet video, som ikke ligefrem en menneskeret, men så som en naturlig del af en måde at have medier på. Det er et medie, som, fordi tv har en begrænset båndbredde, ikke kan give adgang til så mange gamle klip. Det kan YouTube i stedet for. Man kan finde alle mulige ting fra 60'erne og 70'erne. Ting, som folk fra min generation ikke har set før. Fodboldspillere, som ikke har set spille på den måde før. Jazzmusikere, som ikke har hørt spille eller set performe. De findes på YouTube. Der findes uendelig mange ting der. Og som man så også bliver opfordret til at søge på, at gå ind og kigge på, når man er inde på YouTube. Der er nogen, der kalder det for en nostalgimaskine, og det tror jeg er meget godt ramt, at på mange måder så er altså det et medie, der har mulighed for at tilfredsstille folks behov for nostalgi, og en anden måde at tilgå i hvert fald en begrænset del af vores historie på. Og samtidig så kan nye medier også bruges til at finde andre måder at formidle historie på. Her er et af de mere kække eksempler, en Facebook-profil for Caroline Mathilde, da Caroline Mathilde savner ungerne, der er med til ligesom at, man kan sige det lidt sjovt, peppe historieformidlingen op, men altså samtidig også giver mulighed for at på andre måder at lave historieformidling ved at integrere nye medier med det gamle stof, som man gerne vil formidle. Historie og erindring her har på mange måder haft et problematisk forhold til hinanden. Ikke mindst for historikere. Og det vil jeg prøve at komme lidt ind på, hvorfor det har betydning, og hvorfor en ændret opfattelse af, hvordan at historie og erindring hænger sammen, har betydet noget for erindringskulturen. Man kan sige, at historie er afklaring af, hvad der skete. Det handler først og fremmest om at finde ud af, hvad der skete der i fortiden. Og det forsker historikere i ved brug af kilder, ved brug af hypoteser, som de kan underbygge ved hjælp af de kilder, som de har til rådighed. Og dermed kan man så prøve at komme en historisk sandhed så tæt
muligt, så tæt på den, som man overhovedet kan gøre, at det er det, som er historikernes opgave. Erindring derimod, det er jo så, hvad man husker, der skete. Og det er altså ikke helt nødvendigvis det samme. Netop derfor, som jeg siger, så er erindring et lidt illeset fænomen for historikere, fordi den er upålidelig. Den er idiosynkratisk, den er ikke hierarkisk ordnet. Så der er sådan nogle forskellige værdier, der ligger i det historiske og i det erindrende. Man kan sige, at historien er karakteriseret ved, at den skal være nøgtern, den skal være saglig, den skal være objektiv, og den skal danne overblik. Og med alle de plusord, så kan man sige, altså, hvorfor har erindringen så overhovedet en plads? Erindring, som kan gøre fortiden måske lidt fortryllet i den her nostalgiske modus, som vi talte om, som jeg talte om tidligere. Den er følelsesbetonet, den er subjektiv, den blander stort og småt sammen. Men det er jo præcis sådan, at vi lever med fortiden. Vi lever ikke vores fortid som et videnskabeligt projekt, som et videnskabeligt oplysningsprojekt. Vi lever med vores fortid som vores egen livshistorie, der er blandet sammen med de store livshistorier, der er omkring os. Og det er man nødt til at tage seriøst for at forstå, hvad det er for en måde, hvorpå at vi bruger historie, og hvad for en måde, hvorpå at folk de, lader sig inspirere af deres egen erindringer, blandet sammen med de erindringer, som er de store fortællinger omkring, hvordan vores samfund er indrettet. Så stort og småt er blandet sammen i erindringen, sådan som man også finder det i litteratur. Noget af den bedste litteratur er skrevet på, fra Marcel Proust til Knausgård, for at sige det populært, at blande stort og småt sammen, fordi det er på mange måder er den måde, hvorpå at vi lever vores liv. Og det skal vi have lov til, og derfor er det også værd at studere, hvordan at de ting de hænger sammen. Det sidste punkt er, at erindring og oplevelse er knyttet tættere sammen i forståelsen af, hvordan at erindringer finder sted. Det er noget, som psykologerne også har taget til sig, eller har studeret og undersøgt, at den gamle model om, at man havde puttet noget ned i sin hukommelse, og så trak det op igen, at den holder ikke. At det at have en erindring er en begivenhed i sig selv. At der måske noget udefra, der kobles sammen med noget andet, som så skaber en erindring. Og den er ikke noget, der er sand. Her har vi igen den problematik mellem det sande og det, så det oplevede. At erindringer er altså ikke nødvendigvis sande, de kan være fuldstændig forkerte. Men derfor er de jo til alligevel som begivenheder. I kulturvidenskaberne, der kan man sige, at forholdet mellem erindring og oplevelse får nogle andre betydninger. Altså, man er selvfølgelig klar over, at selve ideen om, at erindring er noget, der bliver produceret, den er man helt med på. Samtidig vil man også gå ind og se på, at betydningen af oplevelser er forskellig, er noget, som er med til at give værdi til oplevelsen af nuet. Hvor man tit taler om, at lever man i fortiden, eller lever man i nutiden? Lever man i en lidt støvet fortid, eller lever man intens i nutiden? Så kan man sige, at man, og det er blandt andet med, inspireret af æresdoktor ved Aarhus Universitet og professor ved Stanford University, Hans-Ulrik Gumprecht, at betingelsen for at opleve nutiden intenst nogle gange kan være, at der også er et element af fortiden i den. At det historiens vingesus, man kan opleve, når man står i Siena, kan være afgørende for, at man også oplever intenst. Det er ikke bare på grund af de smukke bygninger, men også fordi der er 700 års historie, der emmer ud af murstenene, at man finder det her fascinerende. Eller når folk de laver genopførelser af middelalderen, at de reenacter, hvordan det var at leve i middelalderen, så er der altså også en intensitet, en fornemmelse af, at erindringer og oplevelser hører sammen, som er med til at skabe værdi og betydning for den her måde at gå til fortiden på. Men der kan man så sige, at det her det er så nogle relativt sorgløse måder at have fortiden på. En tur i Siena og at tage nogle kostymer på, som fører en tilbage til middelalderen. Det er en meget oplevelsesbetonet måde at have fortiden på. Man kan også spørge, er der nogle steder, hvor der er et etisk forhold til fortiden, som man ikke kan komme udenom? Det her, vi kommer tilbage til spørgsmålet omkring Holocaust. Og jeg vil prøve at illustrere ved to eksempler, to fremragende monumenter over Holocaust-ofre, men to meget forskellige monumenter, hvordan at erfaringen af noget kropsligt og noget erindrende kan hænge sammen. Det første er et monument, der står i San Francisco, og det er et fremragende monument, der er let aflæseligt. Man kan se en mand, der står bag noget pigtråd. Man kan se nogle figurer, der ligger her, og de er helt klart i overtal. Man bliver mindet om, at ofrene var langt flere end de, som overlevede. De er hvide, så det vil sige, at man kan så at sige læse hvem som helst ind i det her. Men det er også en skulptur, og ens egen erfaring med den her skulptur er op til en selv. Man kan gå fra den her, man kan så at sige gå forbi den og sige, at jeg har set den her skulptur. Det er der et andet mindesmærke, som ikke giver den mulighed, eller i hvert fald ikke inviteret til at give den mulighed. Nemlig et omdiskuteret og et radikalt monument i Berlin
mindesmærke over de myrdede jøder i Europa i Berlin, som fylder to fodboldbaner og består af flere tusind granitblokke med stier imellem, som man kan gå ind i. Her er det klart, at hvis man skal sige, at man har oplevet det her og set det her monument, så har man også været nede at gå i det. Så har man også været nede at mærke gangene og været inde og gå i de her gange. Så er man ved at overveje, hvad betyder de her abstrakte figurer? Er det kister? Er det barakker? Er det mennesker? Det er noget, man bliver tvunget til at lave en refleksion over, hvad det her, hvordan skal jeg forbinde det her med Holocaust, fordi det netop ikke er let aflæseligt. Og der kommer man så altså ind og får en kropslig erfaring med det her monument, hvor altså erindringsdimensionen, sådan som man også kender det fra besøg i koncentrationslejre, hvor det også er barakker, man går imellem, som så at sige ikke viser det, der skete, men hvor stedets nærvær giver en kropslig erfaring, som er med til i den grad at styrke den erindring, man har om det her. Og der kan man sige, altså, at det etiske og det æstetiske i den grad kommer til at spille sammen i måden, man præsenterer en erindring på. Jeg vil til at runde af og kort opsummere, at i min optik, så er der altså fire afgørende elementer for, hvorfor et erindringskultur er på dagsordenen i øjeblikket. At globalisering har betydet noget for den måde, hvorpå at vi kan irammesætte og italesætte den måde, hvorpå at vores erindringer er på. At nye medier har givet adgang til erindringer på nye måder og givet adgang til en hel masse materiale, som vi ikke før havde haft, og gjort det søgbart på en helt anden måde. At vi har nogle forståelser af, at erindringer ikke er så at sige, en afledt eller en mindreværdig effekt af historien, men er noget, som er måske det allermest centrale for den måde, hvorpå vi lever vores liv på, og det er derfor interessant at se på hvilken måde at erindringer er med i vores liv. Og endelig er at erindringer og oplevelse er knyttet sammen meget tættere, end man også før har tematiseret, og det at have erindringer ikke er det samme, som man ikke har oplevelser, men at de to ting faktisk kan være med til at forstærke hinanden. Og så er der måske alligevel også en femte ting, som peger på måske ikke så meget en krise i kulturen, men på et interessant fænomen i hvert fald. Vi gør os nemlig ikke så mange billeder af fremtiden længere ved at hæve det. Det her er det billede, der er ved at være noget gammelt, hvor man forestiller sig en månebase. Rumalderens fascination af fremtiden, ideen om, at verden bliver transformeret, og ideen om, at vi skal gøre os billeder af en helt anden fremtid, er noget, som ikke er på dagsordenen på samme måde, som det var engang. Og det kan man sige, som I siger, det kan være, man kan se det som et krisetegn. Man kan også på den anden side sige, at for at generobre ideen om fremtiden, for at danne sig billeder af fremtiden, så viser al erfaring, at det er nødvendigt også at have en stærk og kompleks opfattelse af, hvordan ens fortid hænger sammen. Så på den måde så handler erindringskultur både om fortiden, om nutiden, men faktisk på mange måder også om fremtiden.